Så optager vi del 5 nu. Jeg har desværre fundet ud af den her øl 12. Så sidder her. Jeg kan se, at jeg er træt. Jeg har faktisk sorte rande under øjnene, men jeg sover heller ikke så godt. Men ved Gud, der står en stor rom derude, så jeg tror, vi tager den, og så går vi ud på altanen. Eller faktisk, og jeg har lige tændt den her computer her. Vi skal lige have musen ud. Så skal jeg have noget musik. Noget musik. Ikke så højt, klokken så lidt rystet kamera, den står på et zoom. Så vi skal lige organisere noget af det der højtaler på den der bærbar der. Det er elendigt. Så jeg skal købe det. Men den der kamera, det er blevet låst på 1x zoom. Så det bliver lidt sjovt optaget. Men vi skal lige ind på DR.dk. Men den er jo meget langsom. Så vi jeg kan bare skrive DR.dk. Sådan der. Og radio. Og høreradio. Høreradio live. Det er sgu ikke nemt det her. P3. Så har vi sgu musik. Klokken er der er helt tøj, så vi skal nok ikke høre højere end det her. Der har vi en rom her. Nej, der er en rom, så skal bare have noget te. Sådan der. Ja, men jeg kan ikke ryge ind i min stue, så det stinker simpelthen. Jeg vil se. Nå, nu mangler jeg musen. Hiver det der. Så. Jeg er ikke så god til at bruge musen på den bærbare der. Jeg tror, vi skal ud og ryge det. Men jeg får sjovt skyld. Se, hvad har jeg tweet i dag? Okay. Det er mine spændende tweet i dag her. Den er låst på ja, prøv. Jeg vil sige skål og tak til alle for mine 200.000 tweets. Og tak for at lytte med. Så jeg beklager sgu meget der. Så men det er mine spændende tweets. I'm the king of Twitter. Så jeg er fuld. Det er Monko Media. Jeg er jo. Det
Der er mange spændende, der er alle mine spændende tweets. Yes, og mine videoer, jeg sender ud til folk. Så, men så, jeg tror vi skal ud og ryge. Så, gå ud og ryge noget.